Halløj, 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 og velkommen til. Det er Pia fra Pal Scrap. I dag skal vi i gang med anden del af den her mini junk journal. Jeg skal lige have fundet det inde på min computer. Jeg vil kigge. Der var den jo. Og vi har en lydbog, kan jeg høre. Så fjerner vi lige der. Og så tror jeg lige, vi skal rette den her. Må vi se, om det var for meget, eller hvad det var. Vi kigger, kigger, kigger. Den er stadig helt skæv. Jeg prøver at rette den lidt mere. Tag den lidt mere. Sådan der måske. Jeg måtte bare rykke min kaffekop jo. Må jeg have den herover? Nej, den kan også stå herover. Der kan den stå. Nu ser det meget godt ud, tror jeg. Vi giver det lige et par minutter. Og hold op, det begynder at regne nu. Wow, det er vel dernede. Og jeg sidder lige under vinduet her, så det larmer altså en del. Jeg ved ikke, om I kan høre det eller hvad. Vi venter lige et par minutter. Men i mellemtiden kan jeg jo lige tage nogle ting frem her. Sådan der. Og så hos. Nu kan du bare lægge hos den. Kommer alle dyrene vel, mand? Manden, han er ellers gået ind i seng med min iPad. Så jeg skulle sidde og høre på, at der rukker. De et par minutter endnu. Regner det også hos jer? God aften, god aften, god aften, alle jer, der kommer på nu. Øj, hvor det larmer. Så, 1 minut endnu. Og alle er på plads. Hvad er min kat? Hej Pia. Ja, så lykkedes det endelig. Det var dejligt. Vi vil jo gerne være færdige med den her jo. Nå, men til at starte med, der vil jeg gerne sige tak for et fedt halvt år, vi allerede har haft sammen alle sammen. Jeg er ovenud glad for, at jeg har alle jer som venner herinde. Og det er både i gruppen og på YouTube og det hele. Jeg synes, det er helt vildt, som tiden bare er fløjet afsted. Det er gået sindssygt stærkt. Så derfor så laver jeg en lille konkurrence i dag. Så når vi er færdige her,
så lægger jeg et opslag op, eller sætter et opslag op, hvor det er, at jeg skriver, vis mig din mini junk journal. Og så kan I jo sætte jeres junk journal derind i. Og så har I så muligheden for at vinde det her. Der er lidt metal af alle mulige arter, smykker og noget. Der er lidt af de her, man kan prøve at blive blomster, eller bare sætte dem som pynt. Og dem her også som blomster, og så det her til nogle bånd. Og også dem her til nogle blomster. Så er der en pose. Meget, meget kraftigt karton. Og så har jeg fundet et ark med sådan blomster. Og der står copyright by Repolar lidt eller sådan noget. GmbH. Ja. Og så har jeg fået sådan noget cork sheet. Der er tre stykker i. Og tre stykker af sådan noget wood. Dimsedut noget. Og så er der et ark med sommerfugle. Og de hedder... Åh, det er bare fra Rotterdam. Kan jeg se. TBZ eller sådan noget, tror jeg det hedder. Jeg er ikke sikker. Men alt det her smider jeg i puljen. Og der er en frist til på... Åh, hvad var det, jeg skrev i min bullet journal? Øjeblik. Og nu er jeg ved at vælge det hele. Jeg kigger lige hurtigt, hvornår at jeg har sat den til min bullet journal her. Bup, bup, bup. Den 9. i 7. Så lad os lige se her. Den 9. i 7. Det er så på tirsdag. Der skal I sætte den op allersenest. Fordi så når jeg går live om onsdagen, så trækker jeg en vinder med det samme. Det kan jeg jo lige så godt gøre jo. Så det vil lige min bullet journal ned på plads igen, uden at vælte det hele her. Det er nok lidt svært. Nu har jeg væltet det hele. Det var igen. Så husk det nu. I opslaget, jeg sætter op i aften, der skal I lægge jeres bidrag ind med jeres mini junk journal. Og der kan I så vinde alt det her. Så jeg håber at se en masse bidrag dertil. Jeg lægger lige det her væk, og så må vi i gang. Sofus. Hej Hanne, og velkommen til. Og du nåede det lige. Det var kort. Hvis der lige pludselig lyder sådan noget ordentligt dong, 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 så er det altså fordi, at det vælter ned med regn. Men det lyder som om, at det er ved at aftage lidt igen. Men det var virkelig højt lige før. Men vi var jo kommet så langt her. Vi har fået sat en lukkelims på. Vi har puttet en bag. Det var så en af de der labels, der vi selv lavede, hvor det var, jeg havde vendt den på hovedet. Så jeg har proppet en ny en på. Og så åbner vi op her, der var der så noget vasitab. Der kan jeg se, at jeg skal lige ind og have proppet noget mere lim på, fordi det er ved at falde lidt af. Det var ikke så godt. Og vi har proppet nogle blonder på, og så videre. Og åbner vi op her, og har vi proppet en sød dame ind. Og vi har de her tre signaturer med nogle forskellige stykker papir inde i. Derudover fandt jeg lige den her, jeg tænkte, den kunne sidde her. Det er jo meget passende der. Så den starter vi lige med at proppe ind i. Og jeg skal lige have vundet min lim her. Jeg tænker måske, at vi kan bruge den lille røde også måske. Jeg skal lige finde den her nede i. Den falder jo helt ned i her. Vi må lige have nogle forskellige ting frem her. Sådan der. Eller så kan vi bare tage limestiften. Selvom limestiften er ikke så god til, når det er, der kommer noget med vand på. Men jeg regner ikke med, at der skal vand på den her.
Og så i dagens anledning, der har jeg simpelthen taget en bog. Og jeg har tænkt mig at lægge ved siden af, til når det er, vi skal lime. Fordi jeg er lidt træt af at få lime ud over det hele. Og så så jeg en amerikaner bruge indmaden for en bog af. Så tænkte jeg, så kan jeg vel også gøre det. God aften, Solvej. Og velkommen til. Og som jeg lagde ud til at starte med, så husk konkurrencen, der kører nu her. Det slutter på tirsdag i næste uge. Vi siger bare til klokken 20. Sådan der. Okay, jeg kan lægge den her ved siden af. Og få min kaffe herover. Så det ikke fylder så meget her i mit landskab. Det går ikke. Og så skal vi også prøve, og jeg har købt nogle svampe her hos Hintes Hobbyverden. Jeg skulle prøve at se, om hvordan de er i forhold til en almindelig, hvad hedder det? Blending tool. Nu glemmer vi selvfølgelig at svært den der. Ikke sådan med det. Og i dag, så vil jeg prøve at bruge almindelig ink i stedet for oxidblækken. Jeg skal lige have min rullevorm med herover. Sådan der. Og jeg har noget i her. Så jeg tænker, vi skal tage en... jeg tror, vi brugte en Mintage Photo sidst. Gør vi ikke det? Eller var det en Gala Tricks? Jeg tror faktisk, det var en Gala Tricks, vi brugte. Det kan jeg selvfølgelig ikke huske, det er klart. Så. Så der er lige den på plads der. Fordi vi skal også lige have sværtet alle dem her. Du kunne jo selvfølgelig have gjort, inden vi overhovedet startede. Jeg tænker bare lige at sværte kun lige dem her, indtil det er, at jeg finder noget til de andre her også. Så vi prøver dem her. Og ser om de er gode. Det vil jeg håbe. Jeg kan gøre sådan her. Hov. Der kommer i hvert fald masser på, vil jeg sige. Og så skal jeg også huske, at det her, det er meget glat. Men det er i hvert fald ikke den rigtige farve, kan jeg se. Men det tager vi som en udfordring. Kyt, kyt med det. Jeg synes bare, den ser utrolig meget grønagtigt ud. I forhold til, hvad den er. Kan jeg prøve at se her. Ej, den bliver anderledes, når den tørrer, tror jeg. Det er bare sjovt, at den er grøn nogle steder og brun nogle steder. Nå. Ja, ja. Gør lige sådan her. Det kan godt være, at den måske lige var stærk nok, den der. Så. Og se, den er meget grøn. På jeres næppe skærmen viser det, som om den er rigtig brun. Nå. Hos mig ligner det, som om den er meget grøn. Men så tænker jeg bare på, at vi skal bare lige gøre sådan her. Jo. Jeg skal bare lige prøve at gøre sådan her. Fordi det er jo ikke, når det er vintage, så er det jo ikke alle siderne, der kommer til at være brune, jo, når det er, der er en bog, der er lukket, jo. Så er det jo kun det ydre, tænker jeg. Så det har jeg i hvert fald tænkt mig at gøre. Bare lige sådan hurtigt.
Og ellers må vi jo bare sværte det hen ad vejen, når vi kommer der til. Så tager vi lige den første her. Når det er, man skal have den her signatur ind i, så er det meget vigtigt, at man har man har papirerne helt lige. Vi skal jo have syet det ind i jo. Så derfor skal de ligge på en på en speciel måde. Og jeg viser selvfølgelig lige om lidt, jeg skal lige være færdig med at svære det her på kanterne. Det bliver bare lige sådan hurtigt. Tju-tju. Og den er da meget fed at holde på. Den er dejlig blød i hvert fald. Sådan der. Og på hendes hobbyverden, der hedder den en Vaessen-kreativ. Og den har et nummer, der hedder 975N. Og ellers hedder de bare Blending Sponge, tror jeg det hedder. Latex Free. Vi kan se det her. Navnet står her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg skal lige prøve at kigge på skærmen. Det kan I godt. Der. Yes. Super. Super duper. Nå, vi skal jo have bundet dem her ind. Og i de her sider her, der tog vi jo lidt af hvert. Og det er jo nogle papirer, som jeg har lavet til, eller med kaffe. Og der var nogle af de her med linjer på også. Der var lidt af hvert her imellem. Men for at det både passer i længden og det hele, så skal man sørge for, at den er slået helt ud. Alle papirerne skal være slået helt ud. Så finder vi nogle af de her, hvad hedder de, klemmer. Jeg skal lige have et par stykker frem her. Det var ikke den der. De ligger her. Sådan der. Så fik vi et par klemmer her. Og så sørger vi for, at de er bukket helt ind til her. Og sidder helt lige. Sådan der. Så sætter vi en klemme her. Man sørger for selvfølgelig også, at den bliver lukket til her. På den ene side, og så på den anden side her. Og her der er folden. Så skal vi selvfølgelig have en nål og en tråd. Og i dagens anledning, der har jeg så lige købt den her. Fra We Are Memory Keepers. Det skulle være noget meget kraftigt. Hvad hedder det? Tråd. Det har man jo brug for, når det er, man skal sy ind i bøger jo. Det nytter jo ikke noget, man tager ganske almindelig sytråd. Og det har jeg så også tænkt mig at bruge til min symaskine. Selvom det ikke er en We Are Memory Keeper symaskine, men bare ganske almindelig. Men det er jo lige meget. Jeg er lige glad, hvor den kommer fra. Og der var også en lille en her med. Det er meget fedt. Sådan ligger vi lige her. Og det ser ud til, at det er noget rigtig dejligt tykt noget, så det er godt nok. Vi smider det her væk. Sådan der. Og så har jeg lavet sådan en her. Det er en skillevæg, kalder jeg den for. Og her der har jeg lavet den, at den er 1 cm her, 2 cm her og 1 cm her. Sådan, så den folder sådan her. Indeni har jeg så lavet en streg hele vejen ned på 0,5 cm, 0,5 cm og 0,5 cm. Og så har jeg så fundet ud af, hvor jeg så vil have den her. Nu er den her jo 14 cm, så midten den er jo 7. Og så har jeg taget 2 cm ned her og 2 cm ned her. Og så er det så, at der hvor der er, den rammer hinanden, det er så der hvor der er, vi skal have vores nål ind. Og der kan man jo gøre sådan her. Skal vi lige have den her. Det må være her.
lige have den her ind og ligge sammen med folden her. Og der er det vigtigt, når det er, I folder, at I trykker papiret ordentligt ind sådan her. Det er meget, meget vigtigt, at I gør det. Vi skal have en prik her. Så vender vi lige den her om her, så vi kan lave prikker. Vi skal have en blyant. En lille blyant, kom til mig. Nu har vi en blyant. En blyant. Nå, det må bare lige blive sådan en her blyant. Jeg kan ikke finde nogen af de andre. Nu skal jeg lige have den ned, så jeg selv kan se det. Nu skal vi se her. Så det er cirka her. Her og her. Og det gør vi selvfølgelig også her på. Men der sætter vi den bare fast på her, når der er vi syr på. Og så er det lige til at rive af bagefter. Så den venter vi lige med. Vi tager den næste her. Og de sværter kanterne her, som vi gjorde på den der. Hej Lenny, og velkommen til. Ja, bedre sent end aldrig i hvert fald. Det er jo altid dejligt, når der kommer nogen på. Det er så hyggeligt. Jeg får altid sværte ud over det hele, når jeg har gjort det her. Husk mig lige på, at jeg får vist præmien igen her til slut i filmen. Og for jer, der er kommet på lidt senere, så er det sådan, at jeg har sagt tusind tak, fordi at I har været med mig i et halvt år nu. Og det skal jo selvfølgelig fejres. Så derfor skal I, når vi er færdige her, så laver jeg så lige et opslag, hvor det er, jeg skriver, vis mig din mini junk journal. Og derinde, der skal I så bruge dem ind selvfølgelig. Og så deltager I konkurrencen om en fed præmie. Og der er rigtig mange lækre ting i. Der er nogle metaller, der er papir, og der er ja, alt muligt sommerfugl. Og så skal jeg selvfølgelig også sige tusind tak til Lenny, fordi hun igen har været så sød. Og være min søde engel. Det varmer helt ind i. Og det er, at I sådan støtter op om mig, og det hele her, det er virkelig dejligt. Hov, jeg skulle lige have gjort det på den her måde her. Og så tror jeg, at jeg tager Vintage Foto til resten, når det er, at vi skal have sat ting ind i vores album her, eller i vores John Journal. God aften, Susan, og velkommen til. Jeg må indrømme, den er altså rigtig lækker at bruge. Den er ikke så hård, og den er overhovedet ikke tung. Den vejer ingenting, den her. Sådan der. Vi tager også lige et par klemmer på den her. Vi folder helt ud.
lige sørge for, at det ligger helt lige. Trykker lige den helt ind i midten her. Og så putter vi klemmer på hver sin side. Sådan der. Og så på den anden side her. Sådan der. Der skal vi så også lige have vores hullebørge her. Jeg lige have den til at lægge lige. Og den folder der. Så det er her. Det er her. Og det er her. Sådan der. Så den. Vi tager den næste. Sådan der. Jenny skriver, velbekomme, og det er jo dejligt at bidrage lidt. Det er heller ikke gratis at købe alle de materialer, du bruger på at lave film. Og jeg synes, det var en flot gave, du gav mig. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Men ja, 100, altså, der er jo ikke noget, der er gratis af det, jeg har brugt. Eller noget af det er jo selvfølgelig, fordi jeg får det i gave. Hvilket jeg er super glad for. Jeg ved ikke, om I har været inde og se den film. Hintes Hobbyverden. De skrev til mig. Jeg havde bestilt nogle varer hos dem. Så skrev de til mig, om hvis nu de sendte noget papir afsted til mig, om jeg så ikke ville prøve at teste det for dem. Og det sagde jeg, jo, selvfølgelig vil jeg da det. Jeg elsker at teste ting og prøve af. Og så skrev søde Annette så også, at det gjorde René også, at de har lagt en gave i. Og det viser sig til, at jeg har fået sådan noget til noget collage. Det er sådan en pakke med tre små collage ting. Så det skal jeg helt klart afprøve på papiret, som jeg har fået, der skal testes. Så det bliver vildt spændende. Og jeg tænker stærkt, at, eller jeg tænker helt sikkert, at det skal vi have gjort her i i weekenden. Så hvis der er nogen, der er friske på, og jeg laver noget live her i weekenden, så må I da lige se til, hvilken dag, der passer jer bedst. Og I skal se det papir, at det er sådan noget linenpapir. Og det er meget, meget kraftigt. Men hold fast, det er lækkert. Jeg glæder mig så meget til, at jeg skal prøve det. Jeg tænker netop, at jeg skal have lavet mig en æske, hvor det er, alle mine tekst kan være ned i. Og det fortalte jeg dem også, at det kunne måske være, at det var en god idé. Og så var de så søde, at de så ville sende det i de farver, som jeg godt kan lide. Det synes jeg altså, ja. Jamen, det er fandme sødt. Det er virkelig sødt, synes jeg. De er skide søde. Og det er jo et nyt startet virksomhed, der er startet op her for et års tid siden. Nej, det må jo snart være halvanden års tid siden, tror jeg. Og de vil gerne kendes for netop at have alle de der grundbasis ting der. Netop med noget ordentligt karton og at man kan... Eller, man behøver ikke at skal købe en hel pakke af hver ting af de der på Tonic Studio, de der Perfect Craft papirer der. Der kan man godt nøjes med bare at købe en enkelt, og det synes jeg er fedt, at man skal købe en hel blok. Fordi når jeg engang mellem køber mig en blok, så er det fordi, jeg godt kan lide bare et eller to stykker papir, og så sidder jeg tilbage med resten, ikke? Det er sådan lidt øv. Men ja, sådan er det jo bare. Vi kan ikke vinde alle sammen, vel? Det der lidt skrift her. Det er fra en af mine kuverter, jeg også havde lavet med kaffe her. Det er faktisk for Jette Jensen. Kan jeg se.
Det er hendes skrift. Nå, vi skal lige have gjort det samme her. Vi skal lige have på klemmer mere, kan jeg se. Vi mangler lige to. Der var en der. Og hallo. Hej flere. Nå, så må jeg bruge den der. Ja, det må jeg gøre. Nå, vi skal sørge for, det helt nede på. Og vi bukker lige ind. Vi sætter lige en negl ordentligt ind her. Og vi bukker ned her. Og så sætter vi den fast her. Wait. Så på den anden side. Wait. Og så laver vi lige klar til huller. Det gør vi her. Lukningen var der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Det er bare smakker. Lægger vi den her væk her. Og så må vi ikke glemme kaffen, vel? Skål i kaffe. Hej Tina, og velkommen til. Tina, så du, at jeg havde brugt din bog her forleden? Det var her i mandags, da jeg havde besøg. Jeg har lagt det op i en film. Nå, når vi sværtet dem her, vi har gjort dem klar til at sy ind, så jeg synes bare, at vi skal sy dem ind nu, fordi jeg synes ikke, der skal være flere stykker papir, fordi så bliver det for stort og voldsomt. Jeg lige ved faktisk at tro, at tre er også for meget, men lad os prøve med de her tre signaturer. Og så klister vi ellers på, hvad vi gerne vil have på, ikke? Og så prøver vi det nye snor her. Det er jeg godt nok spændt på at se, om det er noget, der er virkelig og holdbart. Noget, jeg ikke kan rive over. Jeg er god til, når jeg skal sy et eller andet. Og jeg skal sgu da lige have nålen på først. Når jeg syr et eller andet, så river jeg altid det der over. Og det er så irriterende. Vi skal lige have den store rum her. Sådan der. Du kan tro, jeg kan bruge den. Den er bare fed. Hold fast, den er fed, den bog der. Den er jeg altså rigtig, rigtig glad for. Og næste gang, vi skal lave Art Journal, det er jo her snart, så bruger jeg også den bog igen. Fordi det var da bare fedt. Sådan der. Og husk, du må hellere have for meget snor på, end for lidt snor. Men jeg lader den sidde lige her på indtil videre. Så skal jeg bare se her. Så sætter vi den her på her. Sådan den passer. Så der skal vi også lige have nogle klemmer på. Oh, ja, se. Nu er jeg i klemmemangel. Nej, der var en her. Kan jeg finde en til her? Kom så, kom så, kom så. Nej. Nå, så må jeg stjæle en her. Nå, jeg har fået sådan en sød sommerfugl her af en af pigerne. Jeg kan ikke huske, hvem af jer, der har givet mig den. Men den har jeg hængende her på min lampe. Men nu bliver jeg nødt til at bruge den her. Jeg tager den lige op her og sørger for, at den ligger. Altså, jeg har den er jo to her jo. Så I kan se, at den passer herinde i. Der. Vi skynder også hurtigt lige proppe den på herop. Sådan der. Så vender vi den lige op. Giver vi også den på hernede. Ja, Tina, hun skrev forresten, at hun så det godt, og det var dejligt at kunne bruge den. Og så skriver hun igen, er spændt på, hvad du får ud af den plastikkugle. Den er jo pænt stor. Ja, jeg har da nogle små idéer, men du må lige have tålmodighed lidt endnu. Det bliver ikke endnu. Og Hanne skriver, så må du have fat i manden, hvis du mangler en klemme. Ej, han sidder og ser hans serie. Prøv ikke, at jeg får hans hænder ind i her. Det er jo ikke andet end store tatoveringer, der er.
Nå, så gør vi det, at vi tager indenfra først og trykker ned. Det gør vi lige her. Det var, hvad vi lige skulle lave huller først. Hvor har vi den henne? Og der bruger jeg den her. I kan også bruge en syl eller hvad I ellers har. Så prikker jeg lige huller i her. Og husk at passe på, når der er, I trykker ned. I skal jo huske, at I har altid et eller andet under den her, jo, ikke? Så man skal ikke trykke for hårdt ned og lave alle mulige sjove bevægelser. Fordi så kan det være, at man ødelægger sit underlag. Så pas på med det. Jeg har prøvet. Sådan der, og så tager vi lige den her. Jeg vil bare den. Jo, det kan vi sgu lige så godt. Det gør vi. Vi prikker huller med det samme. Så kan jeg også fjerne den her nemlig. Så kan jeg gemme den til næste gang. Woo, smart. Og så har jeg set nogen, når det er, de binder bøger, at de gør det sådan på kryds og på tværs, og hold da nu fest, en fest, altså de har. Skynd mig, hvor jeg sætter min sommerfugle op igen. Åh, undskyld. Undskyld, at jeg fik rykket til telefonen. Altså, det ser jo virkelig flot og imponerende ud. Så har jeg de her huller her. Også her om bag. Hvad er det, de skal gøre sådan her? Jeg har bare set, det var ikke den helt rigtige farve. Så jeg fjerner lige den der hedder Gerda Trix. Og så tager vi vintagefoto i stedet for. Så tager vi den der. Det var jeg lige skulle. Vi har jo den her bog her. Vores limbog. Der er nogle små tests, jeg har inde i her. Se her, den er mere grøn end den anden andet. Det er smærkeligt. Så. Jeg har simpelthen taget indmaden ud af en bog og bruger den som til at lime på, sådan så man ikke har det alle mulige steder. Og så når det er, at den for eksempel er meget limet til, så tager jeg bare et nyt stykke og gemmer. Fordi så kan man jo bruge det til noget mixmedia ting, ikke? Smart er man jo. Nå, skal vi se. Det er den her vej opad. Vi tager. Jeg vil lige se her. De her to er ens. Jeg tror, vi starter med den her. Nej, vi starter den i midten først. Sådan der. Så den her først. Danny skriver. Siger du med tatoveringer på hænderne? Ja. Ja, jeg har tatoveringer på hænderne. Og så på armen her. Så er sådan en flot kors heroppe. Det er med min mormor og morfar, min farmor og farfar. Deres fødselsdato og den dag, de døde. Nå, vi går i gang her. Vi stikker ned igennem her. Sørg for, at den går ind igennem her. Fjerner lige den her. Sådan der. Og så tager vi. Ja, det er jo lidt hip som hap, men vi tager den oppefra først eller nedefra. Det er lidt lige meget. Vi tager den bare her nedefra. Og sørger for at ramme hullet også. Inde bag i her. Herinde. Oh, den vil sgu ikke gå igennem. Kom nu her. Små venner. Sådan der. Sådan der. Og så skal I bare se. Nu har vi kørt ned her. Så strammer vi den lige lidt, så den ligger lige. Så kører vi den rundt om de her. Hele vejen op til. Og kører den igennem der. Sådan der. Og så holder man snoren her på den ene side her. Fordi så kører vi så det andet.
på den anden side, når vi kan komme igennem her. Hvis vi kan komme igennem. Nogle gange så driller det altid. Sådan der. Og så kører vi bare lige nålen om på den anden side. Sådan her. Sådan så det ligger på hver sin side, ikke? Sådan der. Skriver man lidt. Ikke sådan, så det hvad hedder det? Det går i stykker papir eller noget. Vi tager lige og klipper lidt af her. Klipper også lidt af her. Fordi så finder vi en knude hen over her. Vi kunne også sagtens have haft de her udenpå. Og så måske haft dem op for oven eller sådan noget. Fordi så kunne man have prøvet nogle charms på. Vi fjerner dem her. Holder sammen. Så. Tak. Tada! Den første sidder på. Vi tager den næste. Så er den bare bagfra her. Så tager vi her. Så lægger den der saks op igen. Kører den ned i midten. Og igen, det er lige meget, om du kører den oppefra eller nedefra til at starte med. Det er helt lige meget. Jeg er glad for, at det ikke er en mere spids en, jeg har her. Og så kører vi igennem her. Sådan der. Og nu har vi snart ikke mere snor tilbage her, kan jeg se. Den vil ikke med mig. Kom så. Sådan der, og så kører vi den ind i midten. Der. Hvis det er nemmere, så kan man altså lige bøje den lidt her og kigge, hvor det er, man har. Og så skal vi lige have den om på den anden side her. Sådan der. Så har vi sådan her. Oh. Sådan. Spændende lidt. Jeg synes, den hænger meget langt ned, den her. Nej, det gør den ikke. Den er god nok. Sådan der. Hanne skriver, hvad tråd bruger du? Var lige i køkkenet. Jamen, det her snor, det er noget nyt, noget jeg lige har købt. Det er fra We Are Memory Keepers. Det er den her. Skal vi lige fjerne den her. Den hedder Stitch Happy. Det er normalt til en symaskine. Men det er meget, meget kraftigt snor. Så jeg tænkte, det må jeg prøve. Og dem her, dem er, eller de er købt hos Picturing the World på rabat. Nu vil jeg lukke helt ned jo. Jeg ved ikke, om hun stadig har dem. Sådan der. Og vi skal lige have klemmerne af her. Så nu er masser af klemmer. Så ser det allerede sådan her ud. Kan vi lige have den sidste i? Men vi skal lige have en ny snopper. Og den her gang behøver den ikke at være så lang, jo. Tina skriver, for dalen, hvor bliver det flot. Jeg har prøvet at lave det kaffepapir, men det gik slet ikke godt. Hvad føler du selv, der gik galt, Tina? Måske jeg kan guide dig lidt, eller råde dig lidt, eller hvad ved jeg. Jeg siger tusind tak for ros. Sådan der. Så tager vi den sidste her. Jeg ved ikke engang, hvad der er op og ned på de her. Det er også lige meget. Der er ikke noget særligt i dem jo. Og igen, ind i midten. Kan vi bøje den, bare for at vise, at man også kan gøre det på den måde. Ind her. Ned for neden. Ind. Og vi tager den ind her. Sådan der.
Jeg synes også, det bliver meget godt, men jeg tror bare, vi har for mange sider i vores signatur. Når nu er vi propper alt muligt på, nemlig. Men lad os nu se, man behøver jo ikke at have dem alle sammen fyldt op med alt muligt krimskrams, jo. Så går vi op i den øverste her og kører igennem. Og så kører vi ind igennem midten her igen. Hov. Den røg i hvert fald igen her. Sådan der. Og her der skal vi have den på hver sin side af snoren. Sådan der. Og hvorfor på hver sin side? Det er fordi, så får vi jo den bundet fast oven på snoren. Så ryger den i hvert fald ingen steder. Det er 100. Den ryger ingen steder. Det er jo bedre end det der mini junk journal, jeg viste, jeg havde lavet til at starte med. Jo. Der er siderne, de er ved at falde ud og alt muligt allerede. Det, jeg er glad for, at det kun bare var bare en prøve. Vi gør sådan der. Og piller vi lige dem her i. Det er noget masser af klemmer. Hvor mange klemmer vi er. Sådan der. Vi prøver lige at lukke den her engang. Og se. Det er sådan fint. Og man kan se her, at jeg altså ikke lige har ramt midten rigtigt på den midterste. Eller ikke midten, men i højden her. Den går lige lidt ud over. Men det ser man ikke, når musikken spiller. Så kan man gøre det, at man propper noget hen over her for at beskytte. Og det ved jeg ikke rigtigt, om vi skal gøre. Jeg tænkte jo også på, at vi skulle proppe nogle fødder på os. Så måske skal vi prøve at proppe noget ned i bunden her. Lad mig lige se, hvad jeg har. Jeg har lavet sådan en kurve her. Med lidt af hvert. Og det her det er noget, jeg lige har fået af Heidi. Som var her i mandags. Jeg tænker måske, vi godt kan bruge det nede i bunden her. Sådan der. Nej, det går ikke. Det er ikke bredt nok. Lad mig se. Nej, jeg synes ikke rigtigt, der er noget at putte på. Sådan rigtigt. Og det bliver for lyserødt, tænker jeg. Den bliver for grøn. Hvor er den samme som før? Nej, vi springer det over. Sådan der. Og så kan vi jo altså gemme den her jo. Så det er jo rigtig fedt. Så. Vi tager lige en tår i kørpen her. Skål. Jeg lægger lige citrøet op her. Hanne før, der følger også en lille en her til. Så det er jo meget fedt. Så man kan sætte den lige direkte til symaskinen og er klar til at sy. Jeg havde jo ikke noget hvad hedder det, tråd til min symaskine, men jeg har brugt det hele. Så det var meget heldigt, at det kom hjem her i dag. Bortset fra, at jeg så ikke kommer til at sy i dag. Men hvis der er nogen af jer, der er interesseret i, at jeg river symaskinen frem på et tidspunkt, så gør jeg gerne det og vise, hvordan man gør. Ikke hvordan man syr, men hvordan jeg sætter tingene bag eller på. Nå, vi skal have noget ude på frontsiden her. Og jeg har fundet alt muligt frem her. Og den her har jeg også fået af Heidi her i mandags. Og se her, hvad jeg også har købt. Er den ikke fed? Og den her har jeg købt hos Hobbybod. Og vi har lidt her, vi har lidt der. Og så har jeg prøvet at købe sådan nogle her, for at se, om sådan nogle, hvordan man kan bruge dem som lukkemekanismer. De er ret gode, faktisk. Men vi kommer ikke til at skal bruge dem her i. Og jeg har også alt det her. Det er alle de der kuverter og sådan noget, vi har lavet her i noget tid. Dem tænker jeg også, at vi skal have gang i. Og lad os se. Der er sådan en eventyrshalløj her. Det er fra, hvad er det nu, den hedder? Familietunnelen, jeg har. Så jeg tænker, vi måske bare lige skal proppe noget sværtebørn. Og det er bare Vinces foto af den helt almindelige
se, det passer i den her farve. Den her over, der er helt forkert. Nu skal vi lige have klippet noget af det af. Så skal jeg bare se her. I stedet for at klippe, så prøver vi vores lille lineal her. Så kan vi lige lægge noget her. Og så er der de her fine streger her, man kan lægge dem op til her, så man er sikker på, at det ikke bliver skævt. Fik jeg dem rykket alligevel. Nå, ja ja. Det er skidesmart. Skidesmart bøv. Jeg tror, det er egentlig, at jeg bare lige gør sådan her i stedet for. Tine skriver, farven kom ikke på, selvom kaffen var stærkere, end jeg kunne klare at drikke den. Har du bare hældt det ud over, eller gjorde du ligesom jeg havde gjort i filmen, med at hælde det ned i en brædepande, og så proppe papirerne ned i, og så ind i ovnen? Og ellers så skal du nok lave noget, der er meget stærkere. Det skal være sådan, så din ske næsten står stille ned i. Susan skriver, at det er bare med at stramme til. Yes. Nemlig. Se, den kan godt være her. Det synes jeg ikke gør noget. Jeg tænker, vi skal måske prøve den her til at lime på. Hvis den gider. Jo, det gad den godt. Og det er en E-Set Runner. Og den har jeg også købt igennem Patreon the World. For næsten ingen penge. Men jeg ved ikke, om hun har flere. Jeg har i hvert fald købt lidt. Det er, at vi lige skulle have noget svært herinde. Det har vi jo ikke. Det er det der papir, som slet ikke kan tage den farve der. Hvorfor har jeg ikke sværtet den der? Hvad har det gjort med alle de andre? Underligt nok. Pyt. Skidt pyt. Sætter vi ind på her. Og så trykker vi den bare ned her. Så går den nemlig ned og dækker det der hvide noget, der er andet dernede. Sådan. Så. Og så tror jeg lige, vi tager den der væk. Og så tænker jeg måske, det blev lige for meget. Hvad hedder de sådan en her? Og siddende. Vi kan så lige tage en klipsmaskine her. Og så tænker jeg måske, vi skal bruge den her som en lille tap. Sådan der. Så klipser vi lige den fast på her. Sådan. Uden at klippe min finger på, selvfølgelig. Hvis den vil. Skal vi gøre sådan her? Det vil den ikke. Skal den. Bare rykke ned sådan her bagefter. Sådan der. Og så kan vi lige putte et eller andet på her. Vi lukker lige her. Og tager en våd sovitut. Dem har jeg herovre. Jeg skal lige have taget det her væk her. Og så tager vi lige kluden. Sådan der.
indskriver, og selvom jeg var mega forsigtig, så gik papiret i stykker. Men jeg har ikke prøvet, efter du har lavet en film. Okay, prøv engang at gå ind og se den film, jeg har lavet så. Men ja, det er, de er meget sarte ude i kanterne, men det er jo fordi, I måske har haft papiret liggende for længe ned i. Det man gør, det er, at man holder papiret, dypper den ned i, og op igen, tæller lige et øjeblik, og over på brædepanden, eller brædepanden, og så ind i ovnen med det samme. Så burde, det burde altså kunne lade sig gøre. Jeg har gjort det i hvert fald. Så mist ikke mod. Bare på den igen. Og Hanne skriver, det er lidt sart i kanterne. Det er nemlig rigtigt, ja. Og Tina skriver, jeg har det i vasken. Og papir ned i, men det kom ikke i ovnen. Jeg troede, det skulle lufttørre. Det kan man også godt, man kan sagtens lufttørre. Ingen problemer der. Indtil jeg så din film, så skal jeg da prøve igen. Det synes jeg var en god idé. Bare med at prøve igen. Så skal vi se her, hvad vi kan finde på af sjove ting at sære. Se. Det var, hvad der sad uden på pakningen til den her. Den er vildt fed. Så den skulle da gemmes. Det vil jeg da ikke smide. Lad os se, om vi har et eller andet sjovt, vi kan putte på her. Fordi noget af det har jeg fået af Heidi, og noget af det har jeg selv købt over i Netto. Lad os se, om vi kan finde et eller andet sjovt her. Den her 2. juli 19. Ej, den her Paris. Det. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan den hænger sammen, det her. Og man skal klippe det af, eller... hvad man skal gøre. Det står der på pakningen. Klistermærker. Det er stickers. Okay. Så må vi se, om vi kan få det af her. Og til hjem, eller til jer, der bor sådan i nærheden af mig. Så er der hestekrammermarked her i Gørlev i morgen. Og lørdag og søndag. Jeg skal lige ned og se, om jeg kan finde et eller andet spændende dernede. Okay, man skulle altså gerne kunne pille dem af bare sådan. Okay. Det var ikke til at vide her. De virker bare smart, som om de er meget sarte. De klistermærker. Det er de ikke. Jeg er fast på mine fingre. Hold lige op med det. Kan vi lige prøve at se, om vi kan få noget sværte ud i siden her. Det er rigtigt, Hanne. Det er sjovt at finde nye ting. Jeg har set nogen gøre det i... med alverdens ting og sager. Også med æblejuice og alt muligt. Det ser vildt sejt ud. Ja, så gør vi sådan her. Og så kan vi lige... måske klippe den af her. Nej, vi kan rive den af. Nej, vi bliver sgu nødt til at klippe den af. Putter vi den omme bagpå. Jeg blev også spurgt med rubedesaft. Jeg kan ikke huske, hvem der spurgte mig om det. Så det skal jeg da helt klart snart prøve. Og nu her, når det er, jeg afholder kursus, så skal jeg jo også have en masse papir klar til jer. Sådan der. Så har vi sådan en lille flap her. Og den næste signatur, der kan vi proppe den her på som flap. Så en på hver sin side. Sådan der. Do it. Eller hvad? Eller skal vi tage den indenfor og sætte den herop måske? Hvad har vi herop? Det kunne da være lidt sjovt at have den her. Nu kan jeg ikke åbne den igen. Sådan der. Så den er her.
Oh, den kan da lige sidde der, indtil vi er færdige. Vi finder den næste signatur og finder på et eller andet smart hertil. Vi skal også have fundet noget her. Skal vi se. Vi har også dem her. Så vi kan finde et eller andet her på. Hvor bliver resten af, de blev der. Måske er der lige nogle fede baggrunde, vi kan bruge her. Nej. Nej. I hvad, så tager vi bare her. Ingen problemer der. Så tror jeg, vi tager nogle af det her, sådan, det er sådan noget gamle boghalløj. Tror jeg lige, vi klister på. Snart ikke mere bordplads. Det er bare efter, jeg har skiftet her. Jamen, jeg har også farveblonder. Hanne. Det er jo dem her, der ligger her. Også noget, en gammel netbluse, du ved, man gerne kunne få. Og noget tyld for mit slør af. Og lidt blonder her, og lidt forskellige blonder. Og her. Og så noget af det der... man bruger på sygehuset. Gagebind. Og noget seambinding. Så ja, jeg har prøvet også. Det var meget sjovt, synes jeg. Jeg prøver bare lige lim ud over det hele her på den her. Og så tror jeg bare, vi popper på. Sådan der. Klister vi lige her. Og der propper jeg bare tilfældigt på, hvor jeg lige synes, at det skal være. Sådan der. Ja, så kan vi bare lige op der. Hvordan kan vi lige kan finde et billede og prop ind i midten her. Lad os se på det. Jeg har jo mine fine kasser her. Min fine pige, jeg har brugt så mange gange. Nej, den passer ikke lige der til. Lad os lige se her. Ja, ikke dårligt. Se, hun er sød der. Så tænker jeg måske også, at vi skal bruge noget blonde bag i. Eller vi kan prøve nogle af det her. Nej, jeg tror, jeg tager noget tyld bag i. Noget af det her. Jeg tror ikke, det bliver meget pænt. Så skal vi måske lige klippe den der hvide kant af. Solvej skriver for mange år tilbage, hvor jeg lavede decoupage, lærte jeg at gulne papiret med madkulør. Og ja, det var da heller ikke helt dårligt. Det kan man også godt prøve. Og Hanne skriver, man får hovedet fuld af idéer. Det gør man nemlig. Det er så fedt, at man bare lader sin idéer komme ud og prøve af. I stedet for at man begrænser sig selv, så at være åben for muligheder. Det er så fedt. Jeg skulle også lige have klippet det her af. Jeg tror lige, jeg klipper bare lige en lille smule af. Sådan der. Putter vi bagpå her også. Jeg ved ikke, om den det kan holde det. Men lad os prøve. Hvis ikke det kan. Så må vi bare finde en anden lim. Jeg prøver her. Det kan vi ikke. Det kan jeg allerede mærke. Så vi gør det, at vi tager den her glossjassen og propper bag på det her billede her. Men ikke for meget, fordi så tørrer det aldrig.
Bare sådan nogle små. Og så lige. Åh, oh, der var godt nok en modbydelig lyd, det der. Det lyder sjovt. Ja, kan vi proppe den der på? Kan vi lige holde den på? Og så kan vi lige proppe den af. Og så står der et eller andet her nede under. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke det sprog der, desværre. Hov. Jeg glemte lige at svære det her. Så løb hundene ind til deres far. Han gik lige på toilettet. Så må det godt lige tørre. Og bare lige ud over det hele her. Nå, så kan jeg lige finde noget til den der også. Den side her. Nej. Kan vi tage noget? Vi kan tage noget af den her for Helle af. Og så tror jeg, vi kan rive den over. Fordi jeg tænker, at vi skal måske lave en. Vi gør sådan her. Hvis det kan nå ind. Det kan den sgu nok ikke. Jeg har ikke en stor klemme. Vi burde altså have dem et eller andet sted. De der store, store klemmer. Jeg synes bare ikke rigtig, at jeg kan finde dem. Jeg skal have dem et sted. Nej. Det er bare ingen steder. Jeg kan garanteret ikke nå ned. Okay. Det kunne de. Jeg ved bare ikke, hvor meget det holder. Nu prøver vi. Fedt herudover. Nå. Ellers tror jeg bare, at måske vi bare skal nøjes med mit bogbind og lim, ikke? Det kan vi også godt. Okay, så her vi kan jo proppe noget af det her washi tape nede under pigen. For at bare holde lidt på det. Hvis vi så lige gør sådan her. Jeg behøver det jo ikke at holde jer. Du kan prøve det hen over det der. Krimskrams der. Sådan der. Og så lige noget bogbind lige ind under. Så burde det holde. Kan du finde ud af det, Lucy? Hvor det tørrer heldigvis. Gennemsigtigt. Sådan der. Og det ved jeg i hvert fald, det er effektivt. Hanne skriver, at vi laver blot køkkenet om til laboratorier. Ja, det gør vi, Hanne. 100. Sådan der. Sådan der. Og vi tager også lige den ind. Og så må den gå tør. Tør. Nå. Vi lægger lige den her ned. Sådan der. Lægger den her herover. Nu har jeg gjort låget til den der. Den har jeg lagt der. Vi skal huske at prøve blå på alle de her limbørger her, vi har gang i. Og alt det her ned her. Den kan vi lige lægge der ned. Sådan der. Jeg synes lige, der var for meget her. Nå, men så tænker jeg på, at vi kan proppe sådan en her, herovre.
Og så kan vi nemlig lave en lomme. En lomme, lomme, lomme. Lad os se. Hvis vi kører ned her. Det skulle så have været den anden vej. Så vi har kanten på den anden side. Det er, når man river på den ene måde, så får man en dobbeltkant på. Og river man på den anden, så får man den ikke med. Så hvis man river væk fra sig den her vej, så får du en fin kant. Og river du den med dig, så får du sådan en her dobbeltkant. Sådan der. Jeg tror lige, vi tager noget svært her. Jeg må lige have noget mere svært på. Hej Lisbeth. Det er bare okay. Du er hjertelig velkommen til at se. Og når du har lyst. Sådan der. Kan vi se, om det passer nu? Kan vi få dækket det hele? Det er super, det der. Vi skal lige have noget af den her kant væk her. Sådan der. Putter vi den der på. Og så får vi altså vores bogbinderlin. Det går lidt hurtigere at tørre. Selvfølgelig ikke, hvis det er, man propper kæmpe lag på. Så tørrer det jo aldrig. Sådan der. Og nu her i næste uge, der har jeg også tænkt mig at gå i gang med mit projekt. Jeg er jo blevet del af en design team. Og det er jo vildt spændende. Hun er super dygtig, må jeg sige. Og så tænker jeg, at vi skal måske prøve at lave en lomme her. Vi har noget forskellige papir herovre. Vi kan have den. Nej, ved du hvad, vi tager den her. Det er sådan en her, hvordan man lige kan proppe noget ind i. Så jeg tænker, at vi propper noget lim herude. I siden her. For ligesom at lime den fast. Og det er bare et stykke papir, jeg har bare klippet. Og ellers er der jo også alle de der lommer der, hvis I går ind under filer i gruppen. Der kan I finde dem, der hedder kuverter. Og dem kan I printe ud på diverse papirer, som man nu har lyst til at bruge. Så tænker jeg, at vi skal have den her. Den er lige stor nok, så vi bliver nødt til lige at klippe lidt af her. Jeg ved ikke, om det var nok. Det var det. Så putter vi lige lim på igen her. Sådan der. Martine skriver, er der nogen af jer, der skal til convention i oktober i Fredericia? Så må jeg skrive nej, desværre ikke. Jeg har overvejet det, men jeg ved ikke helt, fordi hvis convention ligger samtidig med, når NHH Design laver hygge, så kommer jeg ikke. Men jeg har overvejet ellers at komme til convention. Hvor nu skulle vi ikke lige med det hele. Nå, pyt! Så gør vi sådan her, fordi så kan vi altid proppe et eller andet ind i her. Bare se, så har vi sådan en sød lille en, som vi har lavet her for noget tid siden. Den passer lige ind der. Det der må godt snart tørre. Sådan der. Skal vi lige se på forsiden her, om vi kan lave et eller andet sjovt med den her. Eller om den bare skal være sådan.
Jeg tror bare, det skal være sådan den der. Og så har vi lavet den her sjove en også her. Den kan vi måske bruge på den der. Skulle vi så ikke lige tage og finde noget andet papir her på som baggrund? Hvad har vi? Hvad har vi? Hvad har vi? Hvad har vi? Jeg har også sådan noget her. Det her, det er fra dem, der hedder Victorian Design. Ikke Victoria med I, men med E. Den tænker jeg måske også, vi kan bruge. De passer faktisk rigtig godt ind her. Jeg bruger den der. De kører med nogle gratis design. Og papirer og alt muligt. Det er vildt fedt. Sådan der. Sådan der. Så skal vi have den op her. Der. Kan vi se, om det passer? Ja. Gør bare lige sådan her. Bare lige for en sikkert snods skyld. Og jeg tager det altså ikke så tungt med, at det ikke er pære lead. For jeg kan ikke se lige. Jeg kan ikke lave noget, der lead. Så jeg er ligeglad. Men det er klart, hvis det skal være til et eller andet vildt kæmpe projekt og noget, eller der er nogen, der har bestilt det, så er det klart, så går jeg også lidt mere op i detaljerne. Så vi også lige kanterne her. Og det her, det er stadig vintage foto, jeg bruger her. Til at tage kanter. Sådan der. Det var forkert. Det var sådan her. Sådan der. Så lige må vi bare den på. Og det er lidt tykkere printerpapir, det her. Det var noget, jeg havde købt i en fejl. Jeg troede, jeg havde købt en almindelig. Og så kommer jeg hjem og kan ikke forstå, hvorfor jeg har givet så mange penge på noget printerpapir. Og så fik jeg pakket ud, og jeg sad med papiret og tænkte, at der er noget galt her. Så, hov, det var jo nok lige mere tykt, end hvad jeg havde regnet med. Men det gør jo ikke noget. Se der, så kan den jo sidde hernede i. Så måske, at man lige kan tage noget ind her. Så vi limer kun her. På bagsiden her. Bare et godt stykke af. Og op. Sådan der. Skal vi lige se, når vi brugte en time. Jeg vil lige blive her på. Sådan der. Vi holder lige, så kan vi lige tage en tårkarten her. Det må vi ikke glemme. I var ellers også en dum pap i dag. Eller ikke i dag, i går. Forårs. Det har bestilt varer hos Hittis Hobby Verden. Så troede jeg, det var sådan nogle små, bitte små magneter, jeg havde købt. Men det er altså nogle ordentlige mobbedrenge, der kom hjem. Typisk mig, jeg ikke lige læser ordentligt. Jeg siger bare, nå, det er magneter, fint. Dem tager jeg. Nå, det var, jeg lige skulle proppe bagpå her med det samme. Det er tapen her. Den sidder ikke ordentligt fast. Sådan der. Så kan vi også lige gøre ned den anden ende her. Og her. Langs kanten. Sådan der. Så de kan jo bruges på nogle rigtig store, lækre albums, jo. Og det er jo fint nok. Jeg tænker, vi skal måske prøve at finde et eller andet, vi kan proppe på den lomme der. Der er jo ikke noget, der er lidt mere aflangt.
Den bliver nok for stor, tænker jeg. Gør den ikke det? Åh, det gør den. Den bliver for stor. Nå, lad os se, om der er noget på det her ark, vi så kan klippe ud, måske, og proppe på. Kameraet bliver for stort. Skal vi proppe den der runde ind på? Skal vi se, om min hullepunch ved det. Som I kan se, så fylder jeg i dag. Men det er også fordi, jeg har ikke så meget plads. Jeg har ikke det hvide bord der mere. Ej, den kan jeg jo godt se. Den dur i hvert fald ikke. Den har også en anden punch. Et eller andet sted. Nå, vi klipper. Og det her, det er et printark. Jeg kan ikke huske hvorfra. Eller også er det et købeark? Nej, nu bliver jeg sgu i tvivl. Jeg kan ikke huske, hvor det her det strammer fra. Jeg har jo en tendens til at tage kopier af noget af det, jeg synes, der er fedt, så jeg ikke kommer til at bruge originalen. Og så får jeg lagt originalen et eller andet mærkeligt sted. Og så kan jeg ikke huske, hvor det er. Og det er selvom jeg lige har rykket rundt på det hele her. Før gået, ikke? Men det er ellers blevet rigtig fedt. Også efter jeg har fået de der vogne der fra Netto af. Så. Putter vi det den her på her. Vi vil lige have den rigtige vej. Skal vi ikke lige proppe noget blonde bagpå? Det er da det, vi gør. Lad mig se. Vi har det her, som vi har farvet. Og det er fra Jytte. Skal vi ikke proppe den her på? Det ser rigtig godt ud. Sådan der. Nu er den der på der. Sådan der. Og så kan man også proppe noget ind her, jo. Det er smadret smart, det her. Jeg har også proppet dem i en mappe, men den mappe, den kan jeg ikke finde. Og så er det så, at jeg så lægger mine originaler i en bunke og tænker, her er det så. Og så får jeg rykket rundt på det senere, så propper jeg det ned i sådan et chatek, fordi så er det til at finde. Men nej. Det var det så heller ikke. Og kunne det ikke være sjovt, hvis vi lige poppede sådan en her på? Nej, det kunne ikke være sjovt. Det var ikke særlig pænt. Hvad skal vi putte dernede i? Der kan vi putte en dame dernede i, ja. Lad os gøre det. Barcelona. Jeg undskylder mange gange, at det føles som om, I får den lige i hovedet, men jeg har ikke særlig meget plads, desværre. Jeg skal have fat i et rigtigt kamera på et eller andet tidspunkt. Men det må lige vente lidt. Så kan hun komme derned og lægge. Smart. Nu skal jeg lige have fundet på et eller andet over til den anden side. Klippe dem op her først. Bare lige sådan. Skal vi tage den der? Det kan vi godt. Så skal vi også lige have farvet det her. Hov. Fik vi igen ikke taget kanter her. I må huske at hjælpe mig. Jeg husker.
den der. Så er der lige lidt mere af den her side her. Det bliver meget fint. Jeg skal bare lige have klippet kanten til her. Og der er sådan et hul ind der, så måske vi skulle kunne gøre sådan, så man kan putte noget ind bagpå. Jeg klipper det her af. Sådan der. Så kan vi klister på her. Og vi tager også lige kanten her på. Sådan der. Så skal vi have noget bag. Tænker måske at have en blomst i stedet for. Nej, vi tager den der. Vi kan bruge blomsten på et andet sted. Og så holder jeg der, hvor det er, der ikke skal lime på. Man skal bare passe på, fordi nu er det her papir rimelig tyndt. Det er ganske almindeligt kopipapir. Så man skal jo ikke proppe alt for meget i lommen her. Så det kan bare være sådan en lille fin ting at putte i. Det bliver godt nok meget skævt det her. Sådan der. Burde det være der nu. Lad os se om vi har et eller andet hernede i, der kan gøre det måske. Vi har lidt papir og noget klistermærker. Og vi har den her. Ej, den var stor. Den var for stor. Lad os se. Nej. Lad os se, om der gemmer sig et eller andet heroppe i, vi kan putte i. Det kunne være lidt sjovt at have i. Måske. Det var mere sådan nogle fine ting. Det passer jo ikke rigtigt til de der kameras, halløj. Lad os se her. Vi har også en lille kuvert. Og der er sådan en her lille sød kuvert her. Og der er noget nede i. Der er et par sommerfugle nede i. Det skal vi nok have på en af siderne, så tror jeg. Lad os se, om vi kan finde bare en lille kuvert. Her. Der er også noget nede i. Et lille brev eller noget. Det kan vi godt have nede i. Sådan der og en her. Sådan der. Sådan. Og skal vi lige have bagsiden på den der. Der er vi på lidt ur. Så der kan vi godt proppe noget mere med blomster og noget. Vi har noget mere med de her blomster her. Det kan bare ikke rigtig være med ur, synes jeg ikke. Solvej skriver, at den bliver så flot, pige. Vil sige tak for jer aften og se den færdig i morgen.
Det har været mega hyggeligt. Jamen selv tak. Og tak for ros, det er dejligt. Og vi snakkes bare ved. Og så må du have en dejlig aften. Eller sov godt, hvis du skal i seng nu her. Jeg tænker måske sådan en her. Og så kan vi putte et tag i, som vi har fået af Heidi her. Sådan en her. Den kan vi jo også lige farve. Den der gemmer vi lige. Så vi farver lige siden her. Nej, ved I hvad? Vi prøver noget af det her krimskrams her. Det kan vi jo lige så godt. Vi kan lige så godt bruge, hvad vi har. Det er åndssvagt andet. Jeg tager lige noget mere af kanten her. Hov. Sådan der. Så har vi lige den her. Nej, ved du hvad? Der putter vi den her lim på. Over på min glidebog. Min limbog. Sådan der. Og så kan vi putte noget den her på hernede. Tina skriver lille tip til opbevaring af karton. De kraftige plastlommer til LP'er og resterne opbevares i de små plastiklommer fra singleplader. Kan være heldig at finde dem i genbrug. De store passer 30x30 designark. Tusind tak for tippet. Det var da en god idé. Det må jeg se, om jeg kan hætte ud af. Eller om det også bare bliver sådan noget værre rod. Så tager vi den her med også her. Jeg kan godt lige lægge lige der. Så bliver det næsten sådan lidt collage-agtigt alligevel. En lille dips her. Så tager vi den her. Jeg vil lige skal bruge de små dimser, vi har her, i stedet for bare at smide ud. Der gør vi bare sådan der. Så. Sådan. Så gør vi lige det her væk. Sådan der. Og så kan vi lige have farvet den her. Den tager vi også her. Og den her har jeg printet ud som sort hvid. Det er fra, hvad hedder den? Prima Marketing. Fra 30x30 ark. Sådan der. Og så
så lægger vi den sådan der. Så vi limer den her og her, fordi så kan vi putte et tag ned der. Sådan der. Så farver vi lige den her. Og der skal vi så også have et lille bånd på. Og så tænker jeg, at vi skal måske bruge nogle af de der klistermærker, jeg har lavet. Det her om bagved. Jeg tænker måske sådan et firkantet et her ville passe meget fint. Jeg tror jeg skulle blive for stort oven i købet, det gør det. Jamen, så tager vi sådan et der, vi også har lavet de små. Skal vi se her, har vi brugt nogle af de små? Nej, det har vi ikke. Jamen, så tager vi sådan en her. Vi har jo sommerfugl udenpå, så jeg tænker måske også kan sommerfugl på her. Nej, nu skal vi bare se her. Så vi en her. Det er noget af sommerfuglen. Og så kommer resten af sommerfuglen her. Se lige bare. Smart. Smart, smart, smart. Jeg er smart i en fart. Og så kan vi lige tage noget af det her. Sådan der. Og det er seambinding, jeg bruger her. Og det har jeg også farvet med kaffe. Og vi skal også lige have nogle kanter her. Den ind her. Ta-ta-da! Og så hænger den der. Hej Helle! Og velkommen på. Så er I på vej tilbage. Men det er hyggeligt. Sådan der. Så nu har vi noget på alle de her signaturer udenpå her. Her. Skal vi se her. Her har vi også på begge sider, og vi har her på begge sider, og vi har der. Det er skisme godt. Skisme godt. Vi skal så også bare lige huske de der klemmer, der skal vi have. Nå, så går vi indenfor her og kigger. Så skal vi jo nok også lige have farvet lidt her. Det ville have været nemmere, hvis det var, at vi bare havde taget bunden på papir. Men det skal nok blive pænt. Det er der slet ikke i tvivl om. Sådan der. Skal vi have fundet lidt på et eller andet derinde og lægge. Jeg tænker så, at vi propper. Nej, ved du hvad, vi tager resten af det andet karton, der vi havde brugt før. Hvor er det henne? Det ligger her. Nej, det er ikke der i hvert fald. Jeg tager det grønne. Vi hopper på det grønne her. Eller det gule her. Sådan der, og så sætter vi ned her. Og skal vi have den ud.
Det er sådan en trick, jeg så en amerikaner gøre. Lige sætte en finger på der, hvor man skulle klippe. Det var smart, synes jeg. Og alligevel bliver det pilskjort, ikke? Kan I ikke se det? Åh, jeg er bare ikke god til det der. Bogbinderlin. Og der tager vi det hele. Sådan her. Gør lidt noget her. Og Helle skriver som alt. Det ser skide godt ud, dit album. Thank you. Thank you, thank you. Nå, så synes jeg, vi skal poppe et lille klistermærke på den her. Eller skal det... Nej, hvor vi tager den her. Så sætter vi det her nede i et andet sted. Skal vi se, vi har en sommerfugl også der. Det gider vi ikke. Jeg tror, vi tager den her. Og så sætter vi den her. Sådan der. Og så kan man skrive et eller andet på den der side der. Så skal vi lige have fundet på et eller andet her. Lad os se, hvad vi kan få ud af de her sjove nogen her, vi har fået her. Der er så mange sider af dem her. Ikke nogen af de glatte her i hvert fald. Det skal det ikke være. De små. Skal det nok heller ikke være. Sådan der. Vi kigger lige på noget af det her. Ja, vi kan tage et. Til Eiffeltårn, det kan vi... Ej, det skulle vi have haft herovre så. Hvad er det, kan vi sætte ind i stedet for. Lige se om vi kan... Sådan der. Så vi det hernede. Og så kan man også skrive et eller andet her, hvis man har lyst, eller... Ja. Noget. Den vender vi lige tilbage til så. Den her synes jeg bare, den skal bare være sådan, som den er der. Så kan man put den her på, hvad den gør vi lige sådan her med. Og så putter vi lige en blonde på den. Så den bliver fin. Så tror vi så den her igen. Kan vi se, hvis vi vender den her vej her. Så vender den på hovedet, men det gør jo ikke noget. Så kan den der komme på her. Okay, så er den måske lige bred nok. Vi tager her, vi prøver alligevel. Vi prøver alligevel. Hov. Oh. Jeg hader, når lige den... Sådan bobler op ud af dutten her. Vi gør lige sådan her. Ude i kanterne her bare. Sådan der. Lige med den på sådan lidt inden. Fordi så kan blonden komme ud og sidde her også. Og den er her. Så den kan komme ind og sidde her. Så vi gør sådan her. Hov. Sådan der. Og
Og Lenny skriver, det skal du ikke være ked af. Jeg kan hverken klippe eller skrive lige. Men sigte med en riffel, det er nok for mig. Ja, det har jeg set. Jeg så godt, at du fik lige nubbet en hjort. Eller et krondyr, eller hvad det var for en. Jeg er ikke så god til at finde ud af, hvad der er hvad. Men noget vildt fik du fanget. Og det var flot, og tillykke med den. Jeg håber også, at jeg sagde tillykke. Nå, skal vi finde et eller andet til at putte ind her? Jeg tænker, vi kan klippe noget af det her. Eller er den her for stor igen, eller hvad? Nej, den er ikke for stor. Godt. Så sværter vi lige den her. Tænker jeg på, vi måske også lige proppe en dut på. Eller sidde klistermærke der, eller et prismærke der, det er lidt det øve. Og et eller andet heroppe også, det er lidt øve. Men sådan er det jo. Man kunne selvfølgelig bare klister det på et eller andet. Men jeg tænker, vi skal have et eller andet. Der sidder ned her, sammen med en eller anden lille dims. En lille dims, vi putter lige den der væk, sådan der. Og det er det papir under mig her. Og det er papir under mig her. Og vi skal også huske de her sommerfugle her. En lille dims. En lille dims. Hvor har vi en lille dims? Nå, der har vi jo hernede i. Sløjer. Dem her har jeg jo printet ud. Og viste jer sidste gang. Og også klippet dem ud. Det er så på mit kaffepapir, det her. Og det her, det er så på noget vellum. Jeg tænker, at vi kan bruge nogle af dem her også. Ja, den kan vi have herinde bagved. Og så kan vi putte en anden lille en bagved også her. Vi kan måske prøve en klips på. Der er nogen på Heidi af. Der er ikke nogen klips af imellem. Der ligger lige en klips her. Sådan en lille bitte klips. Jeg har desværre ikke sådan nogle fine små klips. Vi kan selvfølgelig bare vente om, så det ligner, det er en lille en. Jeg har kun sådan nogle store almindelige nogle. I sorte og hvide. Det er lidt øv, men sådan er det. Nå, skal vi se her. Vi havde også hernede. Ja, den kan faktisk godt gå ind her. Vi tager også lige kanteren her på det her. Så sætter vi det på her, og så tror jeg, vi prøver den her på her. Og så siger vi 1, 2, 3, haps. Haps. Vi skal ikke have noget snaps. Sådan der. Oh. Og så klipper vi den der. Nå, det var ellers her til, jeg skulle have den. Ej, vi putter bare den i. Det var faktisk meget pænt. Og sådan her på begge kanter med det samme her. Så det ligner lige, at de har ligget rigtig, rigtig mange år. Jeg synes, det er så fedt, man kan lave det sådan der. Jeg er helt betaget over det. Sådan der. Vi går videre til den næste her. Vi skal have den her med os. Jeg tror lige, vi skal have dækket det der på en eller anden måde. Kan man ikke gøre det? Nej. Vi kan gøre noget andet. Vi kan bare lige gøre sådan her. Henning skriver, at det var en råbuk. Så tak. Jamen, det var flot. Det var rigtig flot. Og så skriver Lenny, at det bliver super flot. Jamen, tusind tak.
Jeg tror faktisk, at jeg vil gøre sådan, at den her, den ryger så med i puljen til konkurrencen. Så nu gælder det bare om for jer at hurtigt lave et, ikke et album, det kan man også godt kalde det, men det er en vintage junk journal. Så det skal I hurtigt have skyndt jer at få lavet her. Pisser vi bare den helt på. Så der. Skal lige prøve noget bagpå også her. Måske noget tyl. Eller en sjov art. Det har vi lige her. Nu kan vi gøre bare sådan her, så det sidder sådan her bag i. Så vi gør det, at vi klipser det på siden her for at holde det fast. Sådan der. Og så putter vi lige det der på toppen, putter vi det her. Genialt. Sådan der. Putter vi bare lige lidt på her. I håber om, at det så skider sidde fast. Så. Holder vi lige det her nede lidt. Hvad forskellen er på et album og på en junk journal, den er, at i et album, der er der forskellige slags sider, der kan folde ud og folde ind og folde op og folde ned. Det kan man også sagtens gøre med en junk journal. Men en junk journal er mere sådan noget, hvor det er, man bare propper noget tilfældigt rundt omkring. Sådan er det i mine øjne i hvert fald. Jeg synes, det er sådan... Ja, den skiller meget med det der med, at man putter mønsterpapir på, på albummet, og putter alle mulige lommer i, og vinger, og hvad de ellers sidder derude af. Hvor det er, at det her, det er bare sådan noget med signatur i. Det er der jo ikke i et album, der er der ikke signatur i. Jo, det kan også godt være, hvis man har lyst til det. Det bestemmer man jo selv. Det er jo sådan en... hvor går grænsen ting-agtigt. Det er sgu lidt svært. Skal vi have en lomme her, tror jeg. Jeg tror, vi tager den her. Og så kan vi putte den her ned i, sådan der. Så det er sådan en definition af det. Det er sgu svært. Men der er jo så forskellige slags af several journals. Men det er jo sådan en journal, det er sådan en, hvor det er, at du kan putte i og også skrive i, og ligesom for eksempel en bullet journal, hvor det er, at du laver en kalender og sådan. Og vi skal da lige have til at have en prop på den her. Men det er sådan en, du kan vælge at tage frem og så skrive i den og sådan noget. Og putte billeder ind, og et album, der er det jo allerede inden. Eller det, der har du det puttet ind. Jeg ved ikke, om det overhovedet giver mening, eller om det bare var sådan noget bladblad noget. Signatur. Det er det, vi syede ind fra starten af. Det er dem her. Det er de tre her, vi har her. Den der, den der og den der. Det er signatur. Det vil sige, at der er et omslag, og der er papir indeni. Og der med en signatur, der laver man sådan noget forskelligt, hvad man har lyst til. Man kan sagtens køre et tema, ligesom det, jeg skal lave nu her for... hvad hedder det? Det der design team, jeg er kommet på, der skal jeg også lave en junk journal. Men der skal jeg lave det i et tema, der hedder Rom. Og der har jeg så fået nogle papirer tilsendt af hende, som jeg så skal lave det her ud af. Ikke? Skål i kaffe, jo. Så.
Giver det mening nu med signatur, det jeg fortæller her? Med at de er delt op, ligesom i grupper, hvis man kan sige det sådan. De to sidder der sammen. Nej. Så vi har dem her, de tre her. Her, her og her. Og dem har vi syet ind. Kan du se her? Vi syet dem ind her. Nej, ikke nødvendigt. Man behøver ikke at have tema på. Man kan jo bare dele dem op sådan her, så man har en slags ting her, og en anden slags ting her, eller også så kan man køre det samme hele vejen igennem. Det er helt op til en selv, hvad det er, man gerne vil. Det er, hvad man synes. Gør det mening? Det håber jeg. Jeg tænker, vi skal have dem her med sommerfuglen her. Jeg synes, den virker våd i den ene side her. Hvorfor gør den det? Har vi noget, der er vådt herovre? Vi har noget lim liggende her. Nej. Putter vi den der lige i midten. Jeg tror, det var færdigt. Okay, super. Og ellers så... Spørg endelig. Det kan være, man skal gå ind i sådan en ordbog. Sådan en fortælling om, hvad der har været egentlig. Hov. Nå. Skal vi se. Jeg tænkte jo også lige, at vi skulle prøve at have lidt af de her med, som jeg har fået af Hanne. Måske skal vi prøve det på. Jeg kan prøve på bagsiden der. Vi putter et klistermærke ind her. Oh. Nu vil vi prøve alle dem her ind her. De passer jo sammen. Den her. Men det er jo meningen, at man skal kunne skrive noget, eller putte billeder ind, eller lægge et eller andet andet ind i en journal. Hvor derimod et album, der er det bare færdigt. Er du så færdig? Ja. Så jeg prøver den her ind på her. Sådan der. Skal vi også lige proppe sådan en i os her. Nej, det tror jeg, vi gemmer til over til den side med Hanne her. Der når vi også den der over. Jamen altså, man kan jo proppe alverdens ting og sager ind i her. Altså, hvad man har lyst til. Jeg tror, vi propper den her herude. Og så kan man jo syge den på, hvis man har lyst til det. Og det gør jeg ikke, fordi jeg har jo ikke proppet tråden til min symaskine endnu. Sådan der. Så putter vi lige sådan her. Giv lidt ekstra her. Og så putter vi bare sådan en blonde kant på her. Det tror jeg vil blive meget fint. Vi lader lige sidde et øjeblik. Så kan vi måske tage noget af det her papir og klister udenpå. Det ville være meget pænt med den side her. Det passer meget godt med den grønne, eller den røde streg her. Det her, jeg havde lige en line, jeg kunne følge. Her. Ja, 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 se hvor god jeg var til at klippe lige, hva'? Ja.
se, så vi så også bare den der på. Og der kan vi så også putte en lomme på, eller et eller andet. Sådan der. Det så sidder der lige sådan en blondekant. Det ser da pisse godt ud. Kan vi se. Der er noget af det her. Jeg kan måske putte den her op her på. Det ser da meget godt ud. Lige så den her kasse her. Altså, jeg har kun de røde og sorte her. Eller hvide og sorte. Jeg må på ro. Jeg må simpelthen på ro her. Så det er den der op der. Så skal vi lige prøve et eller andet sjovt ind her. En blonde. Bare for sjovt. Jeg tror lige, vi farver den. Og det er den for Helle af, vi har her. Den blonde. Det er den, som vi også brugte udenpå. Det er resterne, der sparer. Så sætter jeg den bare op, så der. Se, så hænger den der. Super. Så skal vi lige prøve at prøve min lomme på her. Eller en kuvert måske. Nej, den skal vi prøve. Eller bruge, synes jeg. Så har vi her. Han. Nej. Heller ikke. Og her der har vi en. En lille lomme. Den passer faktisk meget godt i farven, så jeg tror, jeg klister den på. Jeg sværter lige her. Og så kan vi putte en tag ned i. Og jeg tror, vi sætter den herude, fordi så kan vi også putte noget ind her. Så vi limer kun her og her. Hvor skulle den være fremme egentlig? Nej, det gider vi ikke. Her og her. Så vi tager en lille kant her, og kant her. Bare lige sådan lidt zigzag-agtigt. Og så ud til kanten her. Sådan der. Og nu skal vi altså fjerne den der klipse, ellers kan jeg ikke komme til. Sådan der. Sådan. Der fik vi den nogenlunde lige. Sådan der. Finder lige hurtigt en tag. Hov, det var her. Så skal vi tage en af dem her, hvor der er sådan en guldbørge på her. Det var meget flot. Nu tror jeg også, at vi skal have noget på her. Måske kan vi klippe en af de her små blomster ud. Lidt mindre måske. Har vi ikke en, der er mindre? Hello, en lille blomst. Har vi en lille blomst? Nej. Nej, den passer i hvert fald ikke der i farven. Det var da 100. Så heller ikke. Åh, her er der noget småtteri her. Lad os så se her. Så vi har en rose derovre. Den skal sidde der. Så lige må vi bare den helt på. Sådan der. Sådan, skal vi se, om vi kan finde en af de her klistermærker, der passer her til det her. Nej. Det er de næsten for små. Vi kan lige klippe den her til. Det var skævt.
Sådan der. Og lige herover. Og lige bare der, sådan der. Ja, så passer den meget godt. Ja, det der. Ikke her. Og det giver mig altså ikke alle de der små strimler. Det gider vi ikke. Og vi skulle lige have den her på. Sådan der. Der kunne vi også have proppet noget blonde på inde bag i. Og vi skal også lige spære den på bagsiden. Hvad er den der flyttet ned? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke se. Det var der bare en af hundene, der fik et chok måske over et eller andet. Sådan der. Ja, så kan vi putte den i. Sådan der, ikke? Vi putter lige sådan en her på. Så bare begynder den ind igennem her. Og så skal vi lige have fundet en snor. Jeg tror bare lige, at jeg tager det der par, det vi bandt med. Noget sytråd. Kraftigt sytråd. Sådan der. Vi skal måske lige gøre den lidt længere, fordi så kan vi måske lave en lille sløjfe på. Sådan der. Man kan lave en lille sløjfe. Det er lidt svært, når man har lim på fingrene og sådan noget. Så fik vi en lille sløjfe på. Sådan der. Ned i her. Jeg tror, vi propper ned i der. Så skal vi lige sværte sådan en her. Og få den bag. Ikke den, den skal jo næsten ikke være ens. Vi tager den der. Ja, så kan den lige titte ud der. Og den her også. Lige dem her. Så bader vi over her. Så lige at sværte kanterne lige lidt her. Gør vi sådan der. Og så tror jeg bare på den her hernede. Jeg fjerner det her, og så tror jeg lige, at jeg propper noget mere på baggrunden her. Jeg vil lade det igen. Det ser rigtig godt ud, det der. Det vil vi gerne have. Der. Så skal vi lige have sværte kanterne. Jeg håber at komme til at se en masse af jeres Vintage Junk Journal her til konkurrencen. Det er meget spændt på at se. Og som sagt, så har jeg vist
præmierne i starten. Jeg lægger det selvfølgelig op i et opslag inde i gruppen. Og I har så til og med tirsdag, så finder jeg om onsdagen en vinder. Ja, så har vi lige sådan en her. Så alt muligt i. Det kan vi ikke bruge til noget. Ja. Vi putter noget mere af det her ind i. Lime det på her. Sådan der. Sådan. Jo, til siden her. Fik jeg ikke lige svært af den der. Skidt pyt. Sådan der. Så er det noget mere her. Jeg går herned. Jeg kan lige skal bruge nogle af de her små dutter her. Det kan man lige så godt. Sådan collage-agtigt. Jeg tror, vi klipper den af her. Så har vi sådan en lomme. Der og her. Så jeg sværter lige kanterne her først. Så åbner jeg lige op her. Så tager jeg også det her. Og det her, det er bare en papirspose. Ganske almindelig papirpose, som jeg har, hvad hedder det, farvet med kaffe. Der. Så prøver vi lander ned i her, og ned her, så vi limer lige siderne her. Her, og her. Så går vi den op. Og så limer vi lige her. Når pyt, det når jeg så ikke. Man skal nu lave et alligevel. Der skal nok komme andre konkurrencer også, Helle, hvor du også kan være med. Det lover jeg dig. Skal vi have den her ned i? Hvor skal vi den her? Ved I hvad, så putter vi da noget af det her på, som vi har fået af Hanne. Og det fik jeg i et indegave af Hanne. Jeg håber, at det her lim kan holde det. Og ellers må vi lige have fat i vores Glossy Essence. Vi prøver.
Vi holder lidt. Sådan der. Det ser da meget godt ud. Så er den der lige lidt noget grøn i. Og så kunne vi lige lave en tag ud af det her der. Lidt mere lead måske. Bananse. Jeg tror det er sådan. Og så laver vi bare lige et lille hul. Det laver vi her. Sådan der. Og det er en af de der fiskers. Jeg har ikke de der crocodile. Og så gør jeg bare sådan her. Og så tager jeg den om på den anden side. Så kan vi selv lave vores egen tag. Smart. Så er de lige store. Og så kan den komme ned i her. Den er lige en tand for lang. Igen. Yes, så var den der. Og lad os se. Den er vi på et eller andet her. Vi tager den der kant der, måske. Nej. Jeg tror i hvert fald, jeg vil have den her. Her. Jeg tror, vi fjerner den der. Jeg tror også, den sidder godt fast nu. Ellers skal vi sætte den inde i her. Nej, jeg sætter den over i den anden side. Men bare se her, vi har allerede fået rigtig mange ting på. Der er ikke noget her, men der tænker jeg, der kan man skrive lidt måske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har tænkt på noget her. Nu kan vi sætte den ned der, og så lige lave den sådan, sådan kan proppes et eller andet ned i. Sådan der. Oh, så kan vi putte, så kan vi putte. Sådan der søgte lidt tag ned i. Nej, ikke der. Den her. Kan vi en blomst på? Det kan vi godt. Vi kan bare klippe til bagefter. Bagsiden. Jeg klister lige den her før. Den er så høj her, cirka. Tager jeg bare den her på. Selvfølgelig gør I det, Lenny. Lenny skriver, at de vender der bare stærkt tilbage på et andet tidspunkt, jo. Og selvfølgelig. Det er slet ikke i tvivl om. Det kan da måske også godt være, at det er en måske lige kort frist nok. Men det husker jeg til en anden gang. I skal nok lige have lidt mere tid. Gør sådan her. Så. Jeg sidder her og får lidt ondt i nakken her. Jeg ved ikke hvorfor.
Får du den der ned i. Så kan vi altid prøve billederne på bagefter. Sådan der. Vi har noget her også. Sådan der. Jeg tænker måske, om vi skal proppe en blonde på igen her. Men vi kan lave en aftale. Hvis nu der ikke er nogen, der deltager, så rykker vi bare tiden. Det vil jeg gerne gøre. Så rykker vi det bare en uge frem mere, sådan så I har 14 dage. Sådan der. Men lad os nu se. Det kan jo være, der slet ikke nogen, der deltager. Sådan der, og så tror jeg, at jeg tager den her. Svært er det lige. Det nytter ikke noget, at vi sværter dem på den her side, fordi den kommer vi ikke til at se. Men alle dem her kommer vi til at se. Den skriver, jeg hopper af nu. Tak for i aften. Ser resten en anden gang. Sov godt. Selv tak for i aften, Danny. Og sov godt. Tak fordi du kiggede med. Skal vi se, skal vi have det sådan her. Og så skal vi også lige have sværtet den inde i her. Så kan vi jo kun krydse fingre for, at der ikke er nogen, der deltager nu her. Så vi kan rykke den en uge frem. Det kunne man jo selvfølgelig også bare aftale mellem her. Ja, vi gør det, at vi rykker den en uge frem. Så skriver jeg det bare ind i opslaget. Og på filmen her, at det er rykket til en ekstra uge. Så I har 14 dage til at kan lave det i. Jeg tog fat i den her, fordi jeg skulle vågne, jo. Så der er 14 dage. Cirka. Det håber jeg, I kan godtage. Hvad har vi her? Vi har noget med noget nodeværk her. Hvis vi også lige klipper den op her. Nej, det skal jeg ikke have noget i. Kan vi putte nogle af de her blomster ned i? Den er ikke ens, det gider vi ikke. De er måske ens alle sammen. Er der mere tilbage? Nå, så putter vi nogle af de andre i. Så putter vi et par stykker af dem her i.
Og vi skal lige have... Ja, vi skulle helst gerne have så mange med som overhovedet muligt. Så det gør vi bare. Det er heldigvis mig, der bestemmer. Så kan det godt være, at jeg så også har måske lavet noget ekstra i den her. Det ved man jo aldrig. Men vinderen får også den her. Og så alle de der lækre præmier, som jeg også viste tidligere. Sådan der. Så har vi her og her. Og bare se, der er noget, der er farvet her. Det er skide godt. Det kan godt være, at man skulle have fat i et stempel og lige herfrem. Til at lave noget sjovt her. Vi når næsten slet ikke det hele her. Så vi skulle rykke det næste. Til næste onsdag her. Mangler jo hele... Mangler to signaturer endnu, kan jeg se. Jeg har kun lavet en. Hold nu fast. Det var ikke så meget. Så har vi en til dem her fra Helle af. Jeg håber, du kan nå det, Pia. Jeg tror sørmer, vi kommer til også at skal lave næste onsdag. Så må jeg lave alt det andet der, som jeg ellers havde planlagt. Hov, nu har jeg ikke sværtet her. Så må jeg lave det som nogle ekstra film. Det vi ellers skulle have lavet næste gang. Det må bare blive svært, sådan der på den måde der. Nej, men det er dem derovre. Ah, hvad skal vi så finde på? På den der flotte en på, det synes jeg, vi skal gøre. Måske hernede. Ja, vi sætter den dernede, tror jeg. Jeg håber, at det her lige kan... Skal bruge her til. Og så kan vi måske prøve at lave en... En sjov lomme. Hvad kan vi putte her på? Det ved jeg ikke. Det er det bagsiden. Åh, ja. Vi har mange ting efterhånden her. Skal vi lave en sjov lomme? Så laver vi noget her. Sådan der. Nu sværter vi også i kanterne. Nu har vi været i gang i 2,5 timer. Hold nu fast. Jeg tror, at vi stopper her. Tiden er godt nok gået stærkt, må jeg sige. Så limer vi bare siden på her. Og jeg holder der, hvor der ikke skal være noget lim.
Jeg tror så, at vi må fortsætte igen på onsdag. Sådan der. Så er der et eller andet, der kan komme ned her. Der finder vi en eller anden ting, vi kan putte ned i. Hvad har vi på den anden side? Jeg tror det der. Lad os se. Hvad har vi her? Nej. Vi har den her, der også er blevet lavet for noget tid siden jo. Ja, den var flot herinde i. Det er fra sættet, hvor det var, jeg skulle lave til min far. Med den der fine, hvad hedder det? Grill. Det er faktisk lidt ekstra svært på den her. Og det stempel der, det er fra Your Own Scrap. De er noget dyre, synes jeg. Men det koster hjemmelavet. Hvad hedder det, stempler jo. De er dyre. Det skulle næsten have været der, hva'? Der er en lille blomst, vi lige kan putte på deroppe oven. Bare fordi vi lige kan. Hvad er det her? Så er det den anden vej her. Vi lægger lige den her kant her. Så er det den der. Ja, det er god til. Jeg er god til at ødelægge ting. Eller sige, ups. Eller hop. Eller pyt. Ja, så er der meget godt ud, så den der på. Så. Det passer næsten til den der kant der. Jamen, kære venner. Vi gennemgår den lige hurtigt. Hvad vi har fået lavet. Sådan der. Ho. Sådan der. Hvis vi lige starter på en ende af her. Det kan snart ikke lukke mere. Kan I se det? Vi har puttet alt for meget i den. Nå. Ja, pyt med det. Vi putter den der på her. Og ikke noget her. Åbner vi op. Så har vi fået her. Og her. Og her. Sådan der. Og der. Og her har vi fået. Og her har vi fået. Der og der. Og her. Det er de her lommer her, der fylder så meget. Så. Og der. Og så har vi allerede startet på næste. Og den har vi så også sluttet. Og vi har startet den sidste og sluttet. Så vi mangler bare inde i her med alle de andre. Så vi fortsætter simpelthen næste onsdag. Eller på onsdag hedder det jo så. Så må jeg se, om jeg kan lave en udvidelse af det her. Så vi kan få den lukket ordentligt. Det bliver ordentligt mobbedreng. Og hvad skriver jeg her? Jeg vil prøve at se, om jeg kan nå det. Gør det. Der er masser af notepapir. Jeg har en hel kasse. Så skriver Pia. Du siger bare til, hvis du vil af med mere notepapir, Helle. Og Helle skriver, det kan jeg. Jeg kan godt sende dig lidt. Og Pia har skrevet, har sendt, eller har let og let. Og Helle skriver, bare send en adresse i privat besked, så sender jeg i næste uge. Og sov godt. Ja, vi stopper her for nu. Klokken er simpelthen blevet for meget.
Vi har været i gang i 2,5 timer, det kan jeg godt nok mærke. Men jeg vil sige tusind tak for i aften, og det har været super, super hyggeligt. Og jeg glæder mig så meget til i næste uge, hvor vi fortsætter med det her. Og så må I have en rigtig, rigtig dejlig aften, hvis I ikke går i seng endnu. Og ellers, hvis I skal i seng nu, så sov godt og drøm dejligt. Og husk nu at gå ind på YouTube-kanalen, hvis man ikke allerede følger mig derinde og mine venner. Så husk at gå ind og trykke på abonner. Og så hvis du gerne vil have en besked, hver gang jeg sender en YouTube-film, så kan man lige trykke på klokken, så får man automatisk besked. Men kan I nu have det rigtig, rigtig dejligt. Og vi ses. Og endnu en gang, tusind tak for i aften. Det har været super hyggeligt. Hej hej.